Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Der er ikke særlig lang tid til kommunalvalget 2013. Folketinget har for længe siden bestemt, at de 98 kommuner i Danmark skal afholde valg til kommunalbestyrelsen eller byrådet for den kommende 4-årige periode fra 2014 til 2017. I Holbæk Kommune er der knap 70.000 indbyggere. De godt 53.000 er stemmeberettigede, og ved sidste valg, der stemte godt 33.000, og det vil sige en stemmeprocent på 66,7. Men udover valget den 19. november, er der også et andet valg, som jeg tror færre mennesker ved så meget om. Og det er valget til et kommunalt ældreråd. Og det er i den anledning, vi sidder her og hygger os i hyggekrogen, og hvor jeg har bedt formanden for det nuværende råd, altså kommunale ældreråd, Sten Christian Eriksen, om at komme her og fortælle lidt om rådets arbejde, hvordan man bliver valgt, og hvad det hele taget drejer sig om i et ældreråd. Velkommen, Sten Christian. Hvem har egentlig bestemt, at vi skal have et ældreråd? Det er sådan, at Folketinget har besluttet sig for, at der i hver eneste kommune skal være et ældreråd. Og det vil sige, at det ældreråd har så fået nogle opgaver. De skal rådgive de politiske beslutningstagere i alle de sager, der vedrører de ældre. De har fortalt, hvordan, altså Folketinget har fortalt, hvordan ældrerådene skal være opbygget, at ældrerådene skal være politisk neutrale, og de må ikke være bundet af organisationer. At ældrerådens medlemmer skal være fyldt 60 år, det vil sige, at i en kommune, der her til kommunal- og regionsrådsvalg, der får dem, der er fyldt 60 år, to valgkort. Den ene til kommunal- og regionsrådsvalg, og det andet til ældrerådsvalget. Og det gælder så for de personer, der er fyldt 60 år, det er dem, der kan gå hen og afgive en stemme på alle de folk, som er stillet op. Hvornår stemte vi første gang til sådan et ældreråd? Jeg mener, det er fem valg siden, at vi første gang havde ældrerådsvalgene. Men det var en helt anden type valg dengang, og det var nogle helt andre opgaver, at ældrerådene havde. Det har så udviklet sig meget, sådan så ældrerådenes betydning er blevet meget større. Vi har fået flere ting, som vi skal behandle, og det gør, at ældrerådsvalget er et betydningsfuldt valg. Og når jeg er ude og snakker om det, så siger jeg, at det er fint, I skal gå hen og stemme på ældreråd, og hvis I så også vil, så må I også gerne stemme på kommunal- og regionsrådsvalget. Men det er ikke for at underkende hverken kommunal- eller regionsrådsvalget, men fordi jeg synes, at det er meget vigtigt, at alle de borgere, der er fyldt 60 år, har et repræsentativt organ, som kan fremføre de ting, som de ældre har af problemer og udfordringer i en kommune, blandt andet som Holbæk. Nu sagde du, at man skal være 60 år for at afgive sin stemme, og du var også lige inde på, at man skal også være 60 år for overhovedet at stille op. Men hvordan bliver man kandidat? For det er jo ikke på samme måde som til byrådsvalg. Der er det jo politiske parti, og hvordan bliver man kandidat? Ja. Da det er sådan, at vi er politisk, eller ikke partipolitiske, og vi ikke er bundet til nogen organisation, så er det hver enkelt person, der stiller op, og det man har i sin rygsæk, det er det, man kommer ind i ældrerådet med. Det er de holdninger, man har opnået igennem et langt liv, som man så kommer ind i ældrerådet med. Men hvordan bliver man så kandidat? Det er alle de personer, som synes, at man kan gøre en forskel, man kan godt bidrage med noget over for kommunen, sådan så at de ældres vilkår bliver bedst muligt. Praktisk så har vi gjort det sådan her i Holbæk Kommune, at vi har været rundt i alle afkroge af kommunen og holdt orienteringsmøder, hvor vi har fortalt om, hvad ældrerådets arbejde er, hvordan man stiller op og hvilke problemsæt, hvilke udfordringer vi arbejder med i ældrerådet. Og der må man sige, at hvis man har et ønske om at stille op som kandidat, så kan man enten henvende sig til mig nu, fordi orienteringsmødernes tid er færdig, eller til kommunen, til Palle Christensen på kommunen.
Og der giver udtryk for, at jeg vil meget gerne stille op til ældrerådet. Så kommer vi og får navn og adresse, og man skriver under på, at man er kandidat. Og på nuværende tidspunkt skal jeg sige, vi er i den meget lykkelige situation, at vi allerede nu har 15 meget velkvalificerede, gode og fremsynede ældre og rådskandidater. Hvad er reglerne? Nu siger du 15. Hvor mange skal I have der på listen? Altså, i ældrerådet sidder der på nuværende tidspunkt 9 medlemmer, og der er 9 suppleanter. Men om der opstilles 15, 19 eller 25, det er ligegyldigt. Det vil være de 9 personer, der får de fleste stemmer, der vil være valgt til ældrerådet. Og dem, der så har fra nummer 10 og op til nummer 18, det er så dem, der er suppleanter. Når man nu bliver interesseret i sådan noget, så siger du, at kommunen kan man også henvende sig til. Vi har ikke set så meget i avisen om det. Kommer der noget fra kommunen om at appellere til folk, for der kommer nok, når vi taler om de politiske partier til byrådet. Kommer der noget fra kommunal side eller fra ældrerådets nuværende side i aviserne og i pressen om det ældrerådets arbejde? Det regner jeg helt sikkert med, at der gør. Jeg regner med, at vi nok skal slå på trummen for vores ældresag, altså i den her sammenhæng her. Og det kan være, at vi skriver nogle læserbrev. Det kan være, som nu her, hvor vi sidder og taler sammen om det, at der er nogen, der får en interesse for det, og dermed også møder frem til kommunal- og regionsrådsvalg og også ældrerådsvalg og afgiver deres stemme. Så jeg regner med, at vi vil prøve at gå ud i alle afkroge af kommunen og få folk gjort opmærksomme på det her. Vores orienteringsmøder har været en god start og en god begyndelse. Der er mødt mange frem, og vi har derudover ud over orienteringsmøderne været i efterlønsklubber, i pensionistforeninger, hos arbejdsgiver og andre, for at fortælle om, hvad vi egentlig går og laver, og hvorfor det er betydningsfuldt, at man går hen og stemmer til ældrerådsvalget. Nu nævnte jeg før, at stemmeprocenten til det kommunale valg, altså til byrådet, eller som andre kalder det, kommunalbestyrelsen i Holbæk, lå på 66,7, og det tror jeg er nogenlunde gennemsnittet for hele landet. Til Folketinget er det 82. Man kan ikke sige, at det er nogen høj stemmeprocent. Hvordan ligger den til ældrerådet? Det er det lykkelige. Vi er lige så højt op i stemmeprocenten. De ældre er meget flittige på valgdagen til at komme frem og stemme. Det er sådan, at hvis jeg kigger på de tal for de ældre, der går hen og stemmer, så er det sådan, at fra de 65 til de 75-årige i Holbæk Kommune, der er det 80% af de ældre, der har været hen og afgive stemme til kommunal- og regionsrådsvalg. Og det samme antal har så været inde og afgive stemme ved ældrerådsvalget. Så vi er et rigtig godt repræsentativt råd, som har en folkelig opbakning. Vi kan sige, at vi har fået et mandat ved, at folk har ulejliget sig eller gjort sig den opgave at gå hen og sætte et kryds. Så det er en meget høj stemmeprocent. Vi frygtede i starten, at vi måske skulle have et digitalt valg eller et brevstemmevalg. Men vi fik overbevist byrådet om, at det måske ikke var så god en idé. Og jeg er lykkelig for det, fordi i øjeblikket er kommunal- og regionsrådsmedlemmernes valg jo også under pres for. Jo flere mennesker, der stemmer, jo større mandat har man i kommunerne i forhold til det, der foregår på landsplan. Og tilsvarende har vi det også sådan, jo flere, der kommer og stemmer på ældrerådet, jo større mandat har vi, og mere styrke og kraft har vi i vores argumentation over for dem, vi skal samarbejde med, altså de politiske beslutningstagere, om det er administration eller politikerne i Holbæk Kommune. Ja, nu kommer vi nemlig til det, fordi det er jo Folketinget, der har vedtaget denne lov om ældreråd, og det vil sige, at kommunerne har pligt til, at man har et ældreråd. Ja. Nu hører vi jo så meget, når vi taler om det kommunale embede, det kommunale styre, at man i mange kommuner inviterer til lokal fora og lokal råd og høringer og jeg ved ikke hvad. Og der er meget kritik af, at man meget sjældent hører efter de input, der kommer fra borgerne. Hvordan føler du, det har været? For nu har du været formand i en eller flere perioder. I en periode. Hvordan føler du, at administrationen og politikere tager imod jeres input? Jeg vil sige, i starten var det måske mindre, at man tog hensyn og synes, at vi var en vigtig samarbejdspart. Men over år, altså de 3,5
fire år, der har vi virkelig fået mere indflydelse på en lang række rigtig væsentlige sager for de ældre her i Holbæk Kommune. Så jeg vil sige, at vi er i en god fremdrift. Der ligger et klart og godt samarbejdsklima, os og så administration og politikere imellem. Det er ikke sådan, at vi er enige. Vi er ofte sådan, har forskellige holdninger, men vores opgave er på bedste vis at komme med de råd, vi som ældre ser, når politikerne og administrationen dels skal skrive beslutningsgrundlagene, og politikerne skal træffe beslutningen. Det er vigtigt, at vi er inde og give vores råd om det er hensigtsmæssigt, uhensigtsmæssigt, om det er fornuftigt eller ufornuftigt. Hvordan kommer sagerne til jeres bord? Ja, altså, det der er det sjove ved et ældreråd, det er jo Folketinget, der har nedsat det, og dermed er det et forvaltningsorgan. Det vil sige, at vi kan selv tage ting op, hvis vi synes, der er ting, som vi gerne vil have drøftet igennem eller belyst. Vi kan bede administrationen om at udarbejde materialer, og vi kan indkalde folk fra administrationen til at komme til møderne og forklare, hvordan deres synspunkter er på et eller andet emne, som vi må finde interessant i den sammenhæng. Så på den led er det en meget gunstig situation for os, at vi har et lov i ryggen. Så spørger du efter, hvordan vi kommer undervejs med, hvad der er. Og der er det selvfølgelig, vi skal forholde os til de ting, som er det politiske ønske i kommunen. Det vil sige, hvis politikerne synes, vi skal have lavet nogle plejecentre, så er det der er vores opgave. Hvis de synes, at aktive centrene, hvor der er nogen, som kan komme ud og røre sig i dagligdagen, hvis det er vigtigt, så skal vi tage det op. Hvis det er madlavning eller maden på til de ældre, så er det det, vi tager op. Vi følger sådan set, hvad det politiske og administrative system skal behandle. Det er det, vi rådgiver om. Men hvis der er sådan, at vi synes, der er noget, de glemmer, så kan vi selv tage det op. Vi har blandt andet taget op omkring madproduktion og madlavning og maden i kommunen, og der er der nu ved at blive udarbejdet nogle grundlag for, hvordan Holbæk Kommunes fremtidige madpolitik kunne se ud. Nu sagde du, at plejehjem har en overhovedet indflydelse på, når der skal være nybyggeri. Det har været lidt, altså fra ingenting at have, så har vi nu fået meget mere. Der skal bygges to nye plejecentre her i Holbæk Kommune. Det ene i Holbæk på Samsøvej, og det andet i Tølløse, som nu kommer til at ligge på Sønderstrupvej. Så er der en udvidelse og en ændring af Elmelunden i Jyderup og Stenhusbakken her i Holbæk. Og der er det sådan, at man kan sige, at vi i Jyderup måske ikke synes, at vi blev hørt i tilstrækkelig omfang. Men i forhold til det, der er foregået her i Holbæk omkring Samsøvej, så har vi haft et rigtig godt, positivt og fremadrettet samarbejde med administrationen, os imellem i ældrerådet og med arkitekterne om de tanker, der skal ligge bag, hvordan det nye plejecenter skal se ud. Og der har det selvfølgelig ikke været enighed, men vi er kommet frem til nogle fællesholdninger. Hvad så med hensyn til klager og kritik af det eksisterende arbejde inden for ældreområdet? Jeg taler om besparelser, om nedlæggelse af aktivitetscentre, som jo vi har set i pressen. Kan I komme ind over det? Vi kan gøre det, som vi gør, at vi har fremsendt breve til politikere, altså til formanden for voksenudvalg. Vi har fremlagt hver gang, vi er i nærheden af en beslutningstager, hvilke problemsæt vi ser, der er, for eksempel omkring aktivcentrene, at man laver en besparelse ved, at man fyrer noget personale, og så overlader aktiviteterne til de frivillige på de aktive centre, der er. Det er jo ikke særlig rart. Det er netop ikke rart, men der er det så vores opgave at sige, kunne I ikke tænke det anderledes? Kunne I ikke tænke på det på en anden måde? Og da det er sådan, at man her i Holbæk Kommune har vedtaget det, der hedder mit liv, min hverdag, altså en hverdagsrehabilitering, at man prøver på at få de ældre gjort selvkørende så lang tid som muligt, sådan så de ikke kommer på plejecenter, sådan så de ikke, hvad skal vi sige, i gåseøjen belaster det offentlige budgetter og den offentlige bemanding på ældreområdet. Sådan har vi sagt, den samme
metode må man kunne anvende på aktivcentrene, sådan at hvis aktivcentrene kommer til at fungere ved, at der er et personale, som kan hjælpe det i gang, sådan som man undgik fyringer, jamen så vil det være en god ting, fordi så vil folk, der i dag er selvkørende, men som måske er på, hvad skal vi sige, en nedtur helbredsmæssigt, kunne komme på de centre og få genopbygget sig selv, eller kunne få et samvær sammen med nogle andre ældre, så man også mentalt fik det bedre. Jeg kan forstå, at du brænder for det. Du stiller op igen. Ja. Du appellerer til befolkningen først og fremmest om at komme og stemme den 19. november omkring den seddel, der hedder ældrerådet, og der er også plads til flere kandidater. Så ud af busken, borgere over 60. Tak fordi du kom. Det held og lykke. Jeg er glad for, at jeg fik lejlighed til at fremlægge nogle af synspunkterne. Og som du sagde, jeg vil gerne opfordre folk. Et, til at komme frem til valgurnerne og afgive deres stemme. Det er en demokratisk pligt. Det er en demokratisk ret, som man i mange lande misunder os for, at vi har. Det er den ene ting. Den anden ting er, at alle ældre over 60 år er valgbare og valgberettigede. Og jeg vil gerne opfordre til, at der kommer så mange kandidater som muligt, så vi får en bred vifte af folk med mange forskellige synspunkter, med mange forskellige holdninger. Så er det vores opgave at få de holdninger samlet, så vi i et fællesskab kan afgive enige råd til beslutningstagerne. Slagteriskolen i Roskilde, de har haft konkurrence, hvor det er, at de har haft slagterlærlingene til at dyste, og der er to unge slagterlærlinge, der går videre til Skills, som finder sted i januar måned 2014. Og de unge mennesker er simpelthen så fantastisk. Til Skills, der mødes 10 unge mennesker, to fra hver af de 5 slagteriskoler, der findes i Danmark. Christian, det er jo fantastisk aktivt, de unge mennesker er. Jamen, det er skønt at se, at de år efter år stiller op til det, de udfordringer, vi giver dem på Skills-området, så det er jo kun dejligt. Hvor mange slagterlærlinge er der her på slagteriskolen? Jamen, på kontrakt har vi omkring 400 lige øjeblikke, der strækker sig over de her 3,5 år, som deres uddannelsestiderne er. Er man kun slagterlæring, når man er færdig, eller er man noget andet også? Jamen, så er du rigtig godt rustet til at arbejde ude i butikkerne, til at du kan gå videre som procesteknolog, eller gå ind i mesterretningen, eller tage nogle andre kurser. Så vi har jo mange af vores slagtermester, der sidder eller vores slagterelever, tidligere slagterelever, som er butikschefer i de store kæder nu, så de er rigtig godt rustet. De unge mennesker, de står kun og skærer kød ud. Men hvad med kvæg? Lærer de at slagte dem? Nej, ikke som butikslagter, eller detailslagter, det gør de ikke. Der har vi nogle supplerende kurser, hvis det er det, man ønsker. Men det er ikke en del af deres hverdag. Hvis man ønsker den gren, der hedder slagter, så må man en tur til Jylland og lære at slagte derovre. Det tager de sig af i Holstebro. Ud af 400 lærlinge, som alle sammen er flittige, dygtige og brænder for faget, så finder I 7 unge mennesker. Hvad er kvaliteten og kriteriet for at finde 7 ud af de 400? Jamen først og fremmest, så skal de jo være fagligt dygtige, og så skal de være nogle gode kollegaer og nogle gode kammerater. Det skal være nogen, som alle de andre elever godt kan forstå er med på det her. Så de skal også have nogle bløde kvaliteter, altså de skal være nemme at arbejde sammen med. De skal have den teamånd, som er en del af det, der kræver at være en slagterbutik nu omstående. Man kan ikke gå solo og kun være sig selv og tænke på sig selv. Det er virkelig nogle elever, som gider samarbejde med de andre, og derudover får lavet deres ting. Og så måske en af de rigtig vigtige ting, de har deres mesters fulde opbakning. Derhjemme i butikken skal de altså også være dem, der går forrest. Så vi kigger hele vejen rundt på dem, før de bliver udtaget. Så det, I gør i det daglige, det I går, I lærer, går og kigger de der 400 elever efter, dels når de står og skærer ud, dels når de er sammen og står og får en smøg udenfor, og dels når de ekspederer i butikken? Ja, det gør de. Altså, når vi er nogle hold inde, de er jo typisk inde, dem der har læreplads, er jo inde i 5 eller 4 eller 3 uger, hvor meget det nu er. Og så har vi jo nogle klasselister, og så dem, der gør det rigtig godt, ud over det almindelige, altså dem, der virkelig hæver sig et niveau over, hvad man ellers kunne regne med, dem sætter vi lige sådan en flueben ud for. Og så husker vi dem jo en gang om året, når vi står og sidder alle lærerne sammen og skal stykke det her hold sammen, som skal være det næste skilshold. Og ud fra det, der har vi jo heldigvis rigtig mange at vælge imellem, kan man sige. Og også vi har mange gode, det har vi, så det indimellem må vi også sortere nogen fra, desværre. Ja, det måske ikke lige, jeg vil ikke sige, at vi sorterer dem fra, altså, men vi har et maks på
på 10, som vi kører med på de her hold, fordi ellers bliver det simpelthen for presset, også tidsmæssigt og for dommerne og sådan noget. Så det gælder om at komme op mellem de 10 bedste på den her overgang, så er man sådan mere eller mindre sikret en plads på skilsholdet. Men du siger, at mester skal være med på det. Han må jo være lykkelig over at have en lærling, der deltager i en konkurrence. Ja, det er de i stort set alle tilfælde, hvad jeg kender til i hvert fald, så er de jo enormt stolte over, at det lige netop er deres elev, der er blevet udtaget. Også fordi de skal jo træne dem videre til at komme. Nu er det her, har vi jo så Sjællandsmesterskabet, kan vi jo sige, med Øerne og Bornholm og en del af Fyn også, som er det område, vi dækker. Men vi må jo ikke som faglærer, må vi ikke gå ud og træne eleverne ude i butikkerne. Det er butikkerne, der skal gøre det, så vi kan se, hvad er det, eleverne lærer derhjemme, kombineret med den teori og det praksis, de har på skolen. Så hvis vi bare trænede dem på skolen, så ville det jo ikke blive så alsidigt, som det er her. Vi ser jo mange forskellige løsninger, når vi står til DM her til januar. Vil det sige, at de 7 elever, de kommer og er præget på 7 forskellige måder, når de deltager i den her konkurrence? Ja, det er det. Og det kan man også se ud fra de billeder, som jeg har haft taget her. At, de film, det, der er jo ikke nogen, der er ens. Altså. Nogle af udskæringerne er måske rimelig ens, men generelt så er det jo meget, meget forskelligt. Det er en utrolig forskellighed, der bliver givet i. Og når de præsenterer deres varer, der er de meget forskellige måder at gøre det på. Men man kan sige, at det er jo fantastisk, at supermarkederne har så dygtige unge mennesker, fordi det opfatter man bare med, at de får noget kød hjem i pakker, og så ud i disken med det. Men sådan er det ikke i virkelighedens verden. Nej, fordi at uddannelsen, som de får, det er nøjagtigt den samme, som vi giver dem her på stedet. Det, de så lærer derhjemme, er jo selvfølgelig meget forskelligt, men supermarkederne bakker også rigtig godt op om de her konkurrencer. Også fordi det er jo virkelig et skulderklap til dem, og så er de også forpligtet sig til at lære eleverne og præsentere varerne og den slags ting. Så i supermarkedet, der står man ikke kun ude bagved og skærer noget kød ud, lægger en boks, og så er det det. Altså, der er virkelig tænkt måltidsløsninger ind, nøjagtigt som der er hos de private. De har bare et fælles koncept, kan man sige, og få lavet det. Så hvis det er en Føtex for eksempel, jamen, så har de samme koncepter på Sjælland og som de har i Jylland. Altså de er måske lidt mere bundet op på at lave ens ting, men de knokler, og de mødes med eleverne, de elever, der nu skal videre til Skills. Dem træner koncernerne selv, altså Dansk Supermarked og Coop. De laver simpelthen træningsweekender til dem og får topkokke ind. Og der bliver altså bare gjort noget ud af det, og det er hatten af for det, altså det må vi bare sige. Og det samme gør de private selvfølgelig også. De har jo måske deres forskellighed i det daglige, hvor de når rundt på pølsemarie og kundeekspeditioner og præsentationer af varerne. Det klarer de meget i butikkerne, men de har også træningsweekender, som Danske Slagtermesters Landsforening står på. Så buller de eleverne ind der, så pacer de dem. Så det bliver, vi kan godt mærke, det højner bare niveauet. Det gør det. Det er jo imponerende, fordi det betyder meget for de unge mennesker. Bagefter, når de har været igennem den her mølle, så har de jo fået en mere intensiv uddannelse, end når de bare går på går på slagteriskolen, ikke? Jo, det gør det. Altså, vi kan også se, selvfølgelig er det de bedste, der kommer med, men vi kan også se, at de får virkelig blod på tanden, og de kommer ud og prøver kræfter med nogle virkelig store udfordringer, som Skills for eksempel, hvor der går 10.000 mennesker igennem hver dag og står og kigger på dem og kommenterer det, de laver, ikke? Der er jo en masse dommer der, kan man sige, med det publikum, der er. Og det skal de lære Amster herfra. De skal du bliver ved med at snakke om Skills. Så må du lige fortælle mig, hvad er Skills? Jamen Skills, det er jo en fælles fagkonkurrence for samtlige fag, som der er håndværksmæssige fag, som man kan tilmelde sig. Både bager og konditor og tømmer og murer og frisører og sundhedsassistenter. Og en gang om året, så er der sådan en fælles fagkonkurrence, som er organiseret af det, der bliver kaldt Skills. Og inden I når Skills, så er der skoler, slagteriskoler over hele landet, som har lavet den samme konkurrence, som I har lavet her. Hvor mange skoler er der? Jamen, der er 5 skoler. Der er en her på Sjælland, altså Roskilde, og så er der i Holstebro, og i Aarhus, Vejle og Aalborg. Og de har samme konkurrence, ja, og så er der 10 unge mennesker, der kommer til Skills. Ja, det har de, og de kører nøjagtigt de samme konkurrencer, der er her, som der er her på stedet. Simpelthen for at få udtaget eleverne på de nøjagtige samme vilkår, og de har også lavet et færdigt koncept, som jeg fortalte om tidligere, om hvordan eleverne bliver udtaget. Så. Hvad er det, de unge mennesker har lavet i dag? Jamen i dag, der har de jo først startet med at skære en tyksteg, en hel skinke med ben, og så en kylling, hvor de virkelig har fået nogle udfordringer på det, og så har de 2 timer til det. Og ud
ud af den af de der to timer og de udskæringer, de laver der, der skal de lave en ting, som de selv skal videreforarbejde. Altså det vil sige, at de skal lave en måltidsløsning af til to personer over i et af vores køkkener. Så der er frit valg mellem skinke, tyksteg og kylling. Så kan de lave en eller anden specialitet der, som de gerne vil præsentere for dommerne og blære sig lidt med. Og de kan ikke vinde alle sammen, men hvorfor var det den pige, der blev nummer et? Hvorfor var det særligt? Var der ved hende? For de var alle sammen dygtige. Jamen, de var jo heldigvis alle sammen dygtige. Men Anna, som vandt, hun havde gjort det, hun havde tænkt tanken videre. Det havde de andre også, men måske ikke så fuldkommen, som hun havde. Hun havde jo til stort set alle hendes udskæringer, der havde hun jo tænkt præsentationen af tilbehørsvarer til, og præsentationen af vin og øl, og det var ikke grebet ud fra tilfældighederne. Der var simpelthen lavet en plan med, at den her udskæring, så lå der nogle gulerødder og nogle radiser, det kunne bruges her. Og det, alle de grøntsager, hun havde med, de lå der ikke bare for at pynte, men de lå der, fordi de havde et formål. Og det samme med vinen, for den sags skyld. Og da hende, der blev nummer to, Christine, hun havde også præsenteret det rigtig, rigtig flot. Men havde den jo enten på skilte præsenteret, hvordan hun ville bruge det. Hun havde ikke den samme præsentation med, som Anna havde. Det byttede i hvert fald lige om på de to der. Men det må være svært at være dommer, fordi altså, det er jo peditesser, de bliver bedømt på, når det er, at de har været hele vejen rundt. Ja, heldigvis for det, men de dommer, som er her, det er jo nogle af vores skuemestre, som i det daglige har deres virke, enten som slagtermester, eller i det faglige udvalg, eller hvordan de nu er, ind i fadet som værende skuemester. Og skuemesternes opgave, det er jo at bedømme elevernes faglige kvaliteter til en svendeprøve. Så når vi udtager dommerne og spørger dem, om det er noget, de kunne have lyst til, så er de topkvalificeret til det. Ellers vil vi ikke spørge dem. Og nogen har været det i mange år, og så når der kommer en ny, så er han på en eller anden måde, så er han føl, men har stadigvæk mange års erfaring som slagter. Ja, det har han, fordi at vi skal jo sørge for, at de skuemester, der er, de dømmer de samme ting, og ikke bare ud på deres erfaring. Så de skal sådan, hvad skal man sige, ensrette, så vi er sikre på, at de dømmer på de nøjagtige samme ting. Christine, kæmpe tillykke. Du er blevet nummer to ud af 400 unge, dygtige, flittige mennesker. Ja, det er fantastisk. Jeg er også stolt af mig selv. Og man har jo haft drømt om det, at komme med til DM lige siden man hørte om det. Og så er det jo bare vildt, at det faktisk er lykkedes. Nu er det jo ikke noget, der sådan bare sker ved et tilfælde. Det er simpelthen med at øve sig, øve sig, øve sig. Hvor meget har du øvet dig? Ja, sådan rimelig meget. og så har man jo kigget i en masse bøger, så man har også brugt en del fritid på det. Og i pauserne har man også siddet og tænkt, hvad kan man gøre? Så i arbejdstiden, hvor man har skåret en masse skinker, for også at øge hurtighed. Og så har Mester sagt, at du kan øve dig alt det, du vil, og har du nogle gode idéer, så er de velkomne, og så kan vi finde ud af det. Ja, det har han. Så det er også dejligt, der er sådan en stor støtte fra Mester. Og det er nok også en af grundene til, at det lykkedes. Hvor meget af det, der er i disken her, har I lavet her i butikken? Det hele. Det hele? Altså, der er lige lidt i pålægsdisken, vi har fra Italien. Ja. Vil det sige, at I både laver salat, og I laver skinker, og I laver alt muligt i himmel og jord? Ja. Salater, skinker, hamburgryg, bacon ryger vi selv, og salter, rullepølserne laver vi også selv. Hvor længe har du været lærer? Lidt over et år. Startede i sidste år i august. Og så, hvor jeg så havde grundforløbet først,